Velkommen til en kort gennemgang af drag and drop af e-mails og dokumenter i CDM Flexible 8.5. E-mails kan man trække direkte fra sin indbakke og ind i CDM, og så vil den gemme selve e-mailen og eventuelle vedhæftninger på den rette kontaktperson. Så man trækker den ganske enkelt bare ind i kalenderen for eksempel. Så opretter systemet en ny aktivitet på den rette kontaktperson, fordi vi havde e-mailen i systemet, e-mailadressen i systemet, og vi får også gemt selve noten i e-mailen, og endeligt her har vi e-mailen med dens vedhæftning. Tilsvarende kan vi trække dokumenter ind i CDM. For eksempel her på et firma, der kan vi trække et Excel-ark ind på listen af aktiviteter. Så opretter den ganske enkelt en aktivitet, hvor dokumentet også er vedhæftet.